klemt 45 minutter i U19 i går, og så lidt minutter i dag også. Hvad tænker du om 2-2 mod FCK i dag? Ej, jeg synes, at vi skal gøre det bedre. Altså, jeg synes, med det hold, vi har med, så synes jeg, at vi burde slå de her, og det er vi også godt på vej til, og så kommer der en sløset eller to situation, hvor de så får scoret. Så i halvlejen taler vi om, vi ikke er så tilfredse, men vi kommer ind, vi bliver mere dominerende i anden halvleg, hvor vi også får skabt nogle flere chancer, men det er selvfølgelig altid ærgerligt at stå efter sådan en kamp, og så har spillet 2-2, når de scorer så sent i kampen. Mm. Men du får jo chancen igen i dag omkring Superliga-holdet. Hvad tænker du sådan, om du kommer nærmere? Og det er selvfølgelig super dejligt at føle, at man kommer nærmere og nærmere. Nu troede jeg, at jeg skulle spille en fuld kamp i går, men blev ringet op og ses og for at vide, at jeg også gerne vil se mig ind heroppe. Og det er jeg jo selvfølgelig bare super glad for at begynde at træne mere og mere med at spille de her future-kampe, fordi man lærer også noget af det og føler på en eller anden måde, at man kommer nærmere og nærmere sin drøm om at spille herinde foran alle fansene. Så det er super fedt. Men det er også som om, du har knækket koden på U19 her i løbet af foråret. Kan du ikke sætte lidt ord på din udvikling måske til dem, som ikke ser så mange U19-kampe? Jo, altså det er jo ingen tvivl om, jeg havde det svært i den første halvår af sæsonen. Så snakkede jeg med CS og om, hvad vi egentlig kunne gøre, og så fandt vi frem til det her positionsskifte, som egentlig har været afgørende. Og så bare det her med at have tanket en masse selvtillid og være en god preseason og en klub, hvor at, selvom du måske ikke spiller så godt, så bliver du ved med at spille. Så tror jeg bare, at man får en enorm tro på sig selv, og så har jeg haft et meget bedre halvår indtil videre i den her periode. Og så er det selvfølgelig dejligt at få chancen her også. Ja, fordi prøv at sætte, altså du er jo blevet omskolet, du spiller 10'er nu, hvor du lå lidt mere på den sidste linje før. Og hvordan passer det dig så, når du kommer ind på den position, du kommer ind på i dag i Superligaen, som spiller et lidt andet system? Ja, altså det, så nu snakker vi om, at vi stadig beholder den her diamant også heroppe, eller den her firkantboksen, som vi kalder den også heroppe. Så jeg synes egentlig, det passer mig fint både at spille i mellemrummene, men også på sidste linje, så længe at de ved, at jeg bedre kan lide at være med i spillet, end hele tiden at skulle tro. Så altså, lige nu så er det bare at tanke en masse erfaring, og så må man bare tage de minutter, man kan få rundt omkring. Hvad er sådan den feedback, du får fra trænerteamet, som du selv siger, så er du jo mere og mere med omkring holdet? Ja, altså de siger jo selvfølgelig, at jeg skal tage det som et skulderklap, og så i forhold til heroppe, så havde jeg en uge, hvor de andre var på landsholdspause, hvor jeg så var op og træne sammen med et par stykker af de andre, hvor jeg egentlig bare fik et god feedback omkring træning, og ligesom finde ud af, at man faktisk godt kan være med der, hvor det bliver rigtig sjovt. Så jeg havde en svær kamp mod Trelleborg, men altså, man lærer bare hele tiden, når man ligesom møder folk, der er et niveau over det, man er vant til. Men det er jo vildt at tænke på, at for et år siden spillede du U17 den næstbedste U17-række, nu spiller du her. Ja, det går super hurtigt, og når man kigger tilbage på det, så skal man også huske at være tilfreds med sin udvikling, selvom man altid tænker fremad. Og det er ikke nogen tvivl, jeg har måske glemt nogle gange, at det egentlig er gået så hurtigt, og jeg vil egentlig bare gerne se frem af, hvornår kan jeg tage det næste og det næste step. Men selvfølgelig er det super fedt, for halvanden år siden, der stod jeg i U17 Øst 1 det første halvår som førsteårs, hvor jeg var meget langt fra det her, og nu er jeg her. Altså. Og du er jo Brøndby-dreng, altså hvor meget drømmer du om at komme herind og spille? Ja, det er selvfølgelig en kæmpe drøm, og jeg har jo holdt med Brøndby, siden jeg var helt lille, så det er jo den allerstørste drøm at komme herind og spille en dag. Jeg håber, du lykkes med det, Klim. Tak for det.